Ja, det er dag den 16. september år 2003. Vi har fået Ib Hansen i studiet her på Brækagård for at høre om dit liv her i Ishøj og din barndom. Ja, og Ib, vi begynder gerne med at spørge dig, hvornår du er født og hvor du er født hen. Jeg er født i oktober 42, og jeg er født i Herslev. Det ligger syd for Køge. Og Ib, hvor bor du i dag? Jeg bor i Ishøj, og jeg bor på Tranehøj, der hvor den gamle enghavegård lå. Og der har vi boet siden 69, hvor vi byggede hus selv. Og hvor nummer bor du der? Bor nummer 6. Ib, så skal vi nå at vide om din far. Hvornår han er født? Min far er født i 13, og han døde i 89. Vi skal også lige have hans navn. Han hedder Poul Hansen, eller hed Poul Hansen, ja. Så skal vi med det sammen med din mor. Hun hed Hella Agnete Hansen, og hun var født i 25. Nej, det passer ikke. 21. I september 21, ja. Så kan vi lige så godt få fastslået, om du er nogle søskende med sammen. Jeg har en enkelt en, som kommer til lidt senere end jeg. Altså, jeg var fra 42, og hun er fra 55 i maj 55. Så der gik et stykke tid. Så vi har ikke. Hun hedder Lis Jane Hansen. Hvad var din fars erhverv? Han var chauffør i mange år, og ja, det var han faktisk i starten. Kørte han i et vognmandsfirma i Herslev, der hedder O.C. Nielsen. Hvor det var i hvert fald frem til, jeg vil tro, jeg har nok været 10-12 år, der kørte han der. Og kørte blandt andet mælk ind til Trefolium i København, samlet ind på gårdene i området omkring Herslev, Køge, Herfølge og på gårdene der. Startede tidligere om morgenen. Hvor tid startede han? Jeg tror, han startede sådan klokken 4-5 stykker om morgenen med at køre rundt, og så var han inde på Trefolium, når klokken var 12 meter, og så var han hjemme. Hvis vi tog om søndagen, der foregik det også, og der var jeg, havde jeg samtidig tur med derind til, og der kørte vi jo af den gamle Køgevej, der var motorvejen jo ikke kommet til på det tidspunkt, ind gennem Valby og så videre. Jamen, du har også et job at køre med mælk, så er det så er klart, så er det hver dag, jo. Det var hver dag, og det var, tror jeg nok, set med nutidens øjne noget af det, at knoklearbejde, fordi det var jo ikke bare et lag på bunden af vognen, det var også med et lad ovenpå, og så fik den et ekstra lag spande, og så når man kørte tilbage, så har man noget tilbage, jeg ved ikke, det jeg tror, det hed Valle dengang, det var noget, der gik til dyrene ude på gårdene, mener jeg, tror jeg nok, ja. Og kalvene måske? Og kalvene, ja, det vil jeg tro, ja. Så der var retur med også, ja. Udover at køre mælk, kørte han så også i efteråret, der kørte han sukkerroer, kan jeg huske, til Stege. Og det var også noget, at der var ikke noget, der hed transportør og så videre. Det foregik med en greve og læse. Jeg kan huske, der har jeg også været med nede. Der havde man dog opfundet, at ladet kunne tippe, men det var også noget, at man kørte hen til hvor det løb ned, og så blev der sat et par snore i, og så blev ladet tippet af, og så kunne man ellers bagefter køre over og læse den med noget affaldsintillage eller et eller andet, man også tog med tilbage til. Så det var et knoklearbejde, ja. Og det var foder til det var også foder til dyrene, når man kom tilbage, ja. Så det var fra tidlig morgen til sen aften. Vi skal nu vide om, hvad det er at skrabe smuld. Ja, jeg ved det jo dårligt selv, men jeg har i hvert fald fået det fortalt, at da jeg har været halvanden, to år gammel, der tog min mor med på mosen, og mosen dengang, det var i Skuderløse ude ved Holmegård, der var jo lavearealet med mose, og der skrabede man smuld til bunke, og det vil sige, så blev det hentet og kørt op på, dengang lå briketfabrikken op i Skuderløse, og det pressede man så til briketter. Altså tørre briketter, det er klart? Ja, altså hårde briketter, som jeg husker det i hvert fald. Altså man skar ikke tørv, det gjorde man vel også dengang, men man skrabede det løse smuld på toppen til bunke, og så blev det kørt op. Og så blev det ind og stampet til nogle briketter, som man så kunne fyre med i kakloven. Det var ikke brunkulsbriketter? Nej, det var briketter, ja. Og hvis vi tager det, hvor det blev lavet på Skuderløse briketfabrik, det var den, der senere så blev knallerfabrikken. Hvor man så begyndte at lave de der lynette og stafette og bagskubber og så videre. Og der fik min far jo et job så, efter han havde været chauffør, men blev så chauffør derude, ja. Men det hed BFC dengang. Brødrene Frede, Charles, tror jeg, det var Charles, der til sidst havde det. Så, og der er jo også en produktion der nu af store ventiler, jeg tror de hedder PR
ventiler, de sidder mange steder på fjernvarmecentraler. Ja. Her det står for Poul Reimer. Det overtog han det agentur. Vi skal lige tilbage til smule der. Ja. Hvor mange år tog det eventyr der så? Jamen det ved jeg ikke. Det har måske taget et par år, hvor min mor cyklede derud og sammen med andre, jeg ved ikke om det specielt var damer eller kvinder, men det har for det før badet en 8-9 km derud og tilbage igen. Og nok været godt støvet, og badeværelse, det var der ikke noget andet, når man kom hjem. Så hvordan de har... Det ved jeg ikke. De har taget sokker på i seng. Ja, eller hvordan det er foregået, ja. Ja, så det var sådan lidt... Vi boede jo i Skuderløs et par år, fordi mine forældre flyttede noget rundt i en periode. Så, men jeg fortsatte med at gå i skole i Haslev og cyklede så de der 8 km ind til Borgerrealskolen. Alt det, de steder, du har boet, har du opsøgt det som bagefter dit voksenliv? Ja, altså jeg kender godt Haslev, hvordan den ser ud, og jeg kan godt huske de steder, vi har boet dernede, og specielt det sidste sted, det var på Molkesvej 39. Der var jeg jo så gammel, så det var faktisk, der boede vi dengang, da jeg træffede min kone, så der begynder vi alligevel at være oppe i de år, som vi sådan kan begynde at huske her. Ja. Hvad lavede din mor de år der? Jeg var ufaglært og var blandt andet, kan jeg huske, hun var på sådan en lille træindustri, hvor de lavede noget trælegetøj, hvor hun sad og puttede i æsker med sådan forskellige dimser til legetøj. Ja. Men familien var ikke særlig stor. Der var sådan set kun dig. Nej, der var i de år der, der var der faktisk kun mig, ikke? Og så flyttede vi så en del. Altså det første sted, jeg egentlig kan huske i Haslev, det var, at jeg blev født i Jernbanegade op på omkring nummer 83-85. Og der har vi nok boet indtil jeg har været vel halvanden, to år. Jeg kan i hvert fald ikke erindre stedet, der man flyttede sådan ned til noget, der hedder Vestergade nummer 12. Og der boede vi i hvert fald indtil jeg nok har været en 10-11 år, vil jeg tro. Det var i hvert fald der, jeg begyndte at gå i skole fra, blandt andet. Og den gade kan jeg huske tydeligt. Det var sådan en lille ejendom, hvor alle kendte alle i ejendommen. Der boede de op på anden sal, sådan en lille lejlighed med skråvæg og en lille stue og et soveværelse og et lille køkken med en kold fontæne. Og hvordan var de sanitære forhold med toilet? Jamen de var sådan, så man delte toilet med sådan etagevis. Jeg kan huske, vi skulle gå ned ad bagtrappen ned til at dele med en af beboerne. Og ellers badefaciliteter var der ikke noget af. Der var en badeanstalt i Haslev, hvor man gik ned på Sofiendalsvej, hed det. Og der badede vi normalt om fredagen, tror jeg nok, sådan husker jeg det, en gang om ugen. Kom du så ned med din far? De var adskilt damer og herreafdelingen? Nej, der gik jeg. Jeg ved ikke, hvor, det kan jeg så ikke huske i detalje. Jeg tror, jeg har nok gået ned med min far, ja. Ja, det var to forskellige afdelinger, ikke? Der er jo den møntgangskrig dernede nu, så bygningen eksisterer stadigvæk, men det er jo historie derinde, jo. Hvordan så med familiens omgangskreds? Jamen, de havde meget familie i Haslev, altså der var min dels noget familie og venner, og de havde mange, sådan de kom på skift sammen med. Hvad familie taler vi om? Ja, vi taler om min farbror blandt andet, der boede der. De boede faktisk også i Vestergade, og dem besøgte de meget, og det vil sige, dels kom man sammen sådan måske en gang hver 14 dage, hvor man ikke som nu måske sidder ved sofabordet og der sad man ved spisebordet og fik en kop kaffe og lavkage eller hvad man nu fik. Og en pulimut eller kirsebærvin eller hvad det nu hed dengang. Det hvad var, er pulimut for noget? Ja, det var vel kirsebærvin, ikke? Som det også findes i dag, ikke? Men det var pulimut dengang, ikke? Sådan husker jeg det i hvert fald. Det er ikke lige på den måde, det foregår i dag, jo. Så til jul, det gik også så på skift, hvor vi så var hos den ene familie og den anden, og så var bedsteforældrene, så de blev så hentet. De var fra, altså mine forældre stammede fra henholdsvis Slagelse og Dalmosekanten, altså hyttestedet nede omkring Skelskør og Korsør på de kanter der. Og de var der så, kan jeg huske, juleaften og blev så transporteret hjem igen. De blev der ikke, fordi det var der simpelthen ikke plads til. Altså, hvordan blev de transporteret? Jamen altså, der har nok både været tæt om tog, men mine forældre fik ret tidligt, og selvom de ikke sådan var, havde så meget at gøre godt med, så fik de ret tidligt en gammel bil. En Chevrolet 29, tror jeg det var. Så de var lidt mobile i hvert fald. Så det var det her. Var der nogle faste regler sådan ved bordet?
hvor du sad for eksempel? Nej, jeg kan huske, altså der var ikke meget plads. Der var ikke sådan, at man havde spisekrog i køkkenet, men inde i stuen trak vi sådan, det var sådan et bord med hollandsk udtræk, hvor vi så havde også træ for bordenden. Og hvordan det foregik helt præcis, det kan jeg nu ikke huske, men der var ikke noget sådan specielt omkring det. Nej, nu har det nok ikke været nødvendigt. Det var andet år, at I var i 5-6 år, det skulle være mere husdugt, ikke? Der var ikke så meget der, nej. Skulle du være med og tage ud af bordet og vaske op? Nej, det kan jeg ikke huske. Nej. Det tror jeg ikke. Det kan jeg ikke huske det. Du har altså ikke fået at kakse ud, så? Nej, det kan jeg ikke huske. Og der var heller ikke så meget plads i køkkenet. Der var en køkkenvask, ikke? Og en kold hane, og så færdig med det. Kan du huske noget om, hvem der opdragede dig? Det var nok mest min mor, som jeg var sådan, jeg var tættest på. Tror jeg, hun gik i hvert fald hjemme i nogle år, og var, det var nok mest min mor, der tog sig af mig. Hvordan tror du, du er opdraget? Er det med fasthånd, eller hvordan? Ja, det siger min kone samtidig, at det har været lidt skrabt, ikke? Fordi jeg kan huske i hvert fald en historie om, da vi var nede på græsset, altså af Kravlegård, det havde vi ikke brug for. Altså, der blev lagt et tæppe ud, og hvis jeg fik besked på at blive inden for tæppe, så blev jeg inden for tæppe. Det var nok, det synes min kone i hvert fald i dag, det var lige skrabt nok. Men det var nok sådan lidt, men ikke noget med at slå eller noget, det har jeg aldrig. Jeg blev hævet lidt i ørerne engang, men det er der nærmest, at vi kommer sådan. Din mor har været god til det, trods alt, ikke? Ja, jo, det kan du sige. Jamen, det var ikke nødvendigt med at... Nej, det var ikke nødvendigt. Eller smæk, eller... Nej, det var ikke nødvendigt. Eller tæsk, hvis du var... Nej, det var slet ikke. Det blev ikke brugt. Det var fantastisk, det der. Slet ikke med min søster. Hun blev nok lidt forkælet, da hun kom til det, ikke? Men det kan være, at vi kommer til en lidt senere. Skal vi høre noget om, var din far politisk interesseret? Nej, jeg tror da godt, at jeg kender hans ståsted, men han var ikke politisk engageret eller på nogen måde. Men jeg tror nok, hvis man sådan siger, hvem er det, så var det nok Socialdemokratiet. Men han var ikke på nogen måde, og det var familien i øvrigt ikke politisk engageret på nogen måde. Der var ikke andet, der var på barrikaderne? Nej, slet ikke. Og heller ikke, når man siger, at Haslev var jo en, jeg ved ikke, hvor udpræget det er i dag, men det var jo en intermissionsby med Bartholdi og så videre, men det var ikke noget, som min familie samtidig var på nogen måde præget af. Altså kirken, det var sådan et sted, man kom. Og det ville jeg spørge om, det er... Ja, det var sådan et sted, man kom, når det til jul måske, og til forskellige konfirmation og specielle højtider, ikke ind imellem. Afslappet i forhold til begge? Ja. Både politik og ja. Og Ibn, nu må vi have dig i skole, så du kan klare det. Hvor kom du i skole? Ja, altså jeg kom ret tidligt i skole. Jeg kom i skole som 6-årig, men det er så fordi, jeg fyldte 7 dage i oktober, så jeg var faktisk kun 6, da jeg startede på Haslev Borger Realskole. Og det var ikke sådan det, jeg synes var det mest spændende, og det betød også, at jeg gik ud af, altså jeg gik til 5. klasse, og der blev skolen ligesom delt i en real klasse og en fri mellem. Og jeg gik så til den fri mellem, og der gik jeg så og gik ud af 8. klasse på et tidspunkt. Ja. Det er så lige her, vi kører lidt hurtigt frem. Nå, det er det. Ja. 8 år, det er trods alt 8 år. Ja, det må man sige. Men hvis vi tager skolegang, så var mine forældre nok heller ikke, eller det var de ikke, dem der ligesom så, at det var en god idé. Og gøre noget. De så nok mere at blive færdig med det og få en læreplads og komme videre. Men det kan godt være, at det gik lidt hurtigt alligevel. Ja, for vi skal også nu, du havde jo en lærer. Hvad hed din første lærer? Kan du huske det? Ja, hun hed Bodil. Jeg kan ikke huske efternavnet, men jeg kan huske, hvor hun boede. Jeg kan også huske, hun hed Bodil, ja. Men altså, det var også første. I dag i 2003, der kender man også kun fornavn. Der kender du ikke efternavn. Nej, men det var nok ikke fornavn, det gik på dengang. Det, sådan husker jeg det i hvert fald ikke, fordi det var lidt sådan med, at vi stillede op i to rækker og gik sådan rimelig pænt ind til klassen og stillede os for siden af vores kateter og ventede på, at læreren sagde, nu kan I godt sætte jer. Hvordan var forholdet i skole med skolekøkken og kantine og toilet? Ja, altså hvis vi tager skolekøkken og sådan noget, det ved jeg ikke så meget om, for det havde jeg ikke, men jeg kan huske, at I havde en god sløjtale, fordi det, allerede på det tidspunkt var jeg nok håndværksmæssigt, jeg kunne godt lide at bruge hænderne bedre end at kigge i bøgerne måske. Men hvis vi tog toiletforholdene, jamen så var der ude i skolegården, som der nok var så mange steder dengang, sådan en toiletbygning, som var delt, hvor pigerne gik ind i den ene ende, og drengene gik ind i den anden ende, og det var ikke træk og slip, det var sådan noget med, at man kunne kigge ned i toilettet, og så var der vel 1,5 meter eller 2 meter ned til, og så blev det, så det var et lukkermørke. Ja.
og sådan noget pissevarer, ja. Er der nogen job efter skoletid de år der? Ja, jeg havde altid både inden løb jeg med aviser, og også var jeg også i en grønhandel, og jeg var der også. Jamen, jeg havde sådan nogle tjenester faktisk fra jeg nu sådan. Jeg kan ikke huske hvor gammel jeg var, men jeg kan så huske i hvert fald, så det kommer vi måske også tilbage til. De flyttede mine forældre fra Vestergade 12 til nummer 10. Og der har jeg nok været en 11 år måske. Og der fik min mor en rulleforretning i nummer Vestergade nummer 10. Og der fik jeg så også igen en chance med at køre med rulletøj. Og det er sådan en gammel med marmorrulle med, der var et 3 tons. Ja, det var sådan en der, hvor du, jeg ved ikke om du kan huske, hvor der lå kantsten ind i for at gøre den tung, ikke? Og så kørte den op, og så stod hun der og rullede rulletøj og lagde ind under, og så rullede den. Og jeg kan også huske, det var også hos de kunder, hun havde. Der var jeg faktisk med til, når vi var ude og hente. For jeg havde sådan en lille anhænger, jeg kørte efter cyklen, hvor nogle af de, der var alene, hjalp jeg med at lægge, inden det blev lagt i kurven, altså sengetøj og så videre, eller due, hvad det nu var. Og inden det blev hentet hjem til min mor. Det var så. Også et meget godt tidsspil, det der ikke for. Det er sådan noget fint, så ikke. Det findes ikke mere derinde, nej. Jeg ved ikke, en rulleforretning. Det findes jo Venstre Gade i gamle. Ja, det gjorde det faktisk. Der var der i hvert fald flere rulleforretninger. Jeg kan huske, indtil min mor fik sin rulleforretning, der var der en rulleforretning i Nygade, hvor man gik om. Det var der nok så mange steder, ja. De penge, du tjente det der, var det noget, du skal aflevere, eller var det dine? Nej, jeg mener, jeg kan ikke huske, om jeg har fået lov, eller hvordan vi delte, eller hvad det gik til ferie, eller udflugter med skole osv. Det kan jeg ikke huske præcis. Nå, så må vi have dig konfirmeret. Nu er du gået ud af skolen som... Nej, det kan ikke. Du har nej, gået 8 år af skole. Jeg gik 8 år af skole, så jeg har vel så været... Jeg har været 15 år, da jeg gik ud af skolen, cirka. Så vi må lige have konfirmeret først. Ja, det er rigtigt. Det var, da jeg var 14 år, ikke? Og hvor blev du konfirmeret? Jamen, der havde min far og mor så købt et ældrehus, og det var på... Det hed... den hed Fredensvej nummer 2 blev det her. Et lille ældrehus, ja, som de havde et par år, så og der blev kompensionen holdt i, ja, det blev det jo dengang i soveværelse, var ryddet, ikke, og der var sat lidt borde op, og der var sådan den nærmeste familie, bedsteforældre og min farbrødre, og hvad det nu var, de nærmeste familie og venner. Så I begyndte til at få en cykel der? Nej, det fik jeg ikke, det kan jeg ikke rigtig huske. Jeg kan huske, at jeg fik et fotografi op, men cykel, tror jeg, jeg havde, det var, jeg blev udstyret med inden den tid. Men præcis sådan, hvad gavebordet bestod i, det kan jeg nu ikke huske. Jeg kan huske, at vin, det var der ikke på bordet. Der var øl på bordet, ja. Det var måske meget... Jeg ved ikke, om det var, fordi det var... Jeg ved ikke, vin var det ikke specielt. Ej, den der tyren var ikke lige opfundet endnu. Nej, den der var ikke, eller okseblod. Det var lidt så det var... Jeg kan huske min... Jamen, jeg kan faktisk huske, min farmor havde lavet en håndskrevet sang på sådan en... Hun havde købt nogle poser i brusen, hvor... Den var skrevet, og så til sidst, så var der stod der, og så samler vi hænderne om posen også, og så slutter med en masse i bank. Så det var kompensationen, ja. Så fortsætter du i skolen i års tid nu? Ja, det gjorde jeg så. Jeg kom så i gang med 8. klasse, og så kunne det så være nok til synligheden, tror jeg, som jeg husker det. Så der stoppede jeg så der. Det har så været i efteråret. Hvad årsag, det kan jeg så ikke præcis huske, men ja. Jeg fik i hvert fald noget chance med det samme med, jeg kan huske, ja, det var i efteråret, hvor man jo, så der var jeg i hvert fald ude og samle kartofler og blandt andet ind til, at sådan fik et eller andet, jeg skulle ikke bare gå og ikke lave noget. Det var skolernes kartoffelferie? Det var i kartoffelferien der i oktober, november, eller hvornår det foregår oktober, vel? Oktober, ja. Ja. Og så derefter fik jeg så hurtigt en, blev arbejdsdreng nede hos et snikkerifirma, der hed. De kaldte ham Firkan, han ligger nede på Vestergade også, men det var for en kort bemærkning, fordi så begyndte mine forældre at kigge så lidt om efter en læreplads til mig. Og der var først elektriker var en mulighed, men snedker var nok det, jeg havde altid været glad for noget med. Og så jeg fik eller jeg blev arbejdsdreng op hos et møbelsnedkerfirma, der hed Wilhelm Hansen, som lå eller ligger i Jernbanegade op ved kirken. Der var jeg så arbejdsdreng i et år. Det var sådan ligesom springbrættet til at få lov at komme i lære, hvis man kunne finde ud af det. Så det var sådan, der var jo lærerdrenge på forskellige trin. Man stod i lære i 4 år, så der var en første år, så anden og tredje og fjerde. Så det kørte jo sådan på samlebånd. Ja. Lærerdrenge, det har været sådan en helt stor firma? Altså.
Hasle? Ja, altså det var et gammelt snikkerifirma og møbelforretning foran, og også Ligkistemagasinet, de havde det, som der nu hørte sig til der. Det kan du sige, du har lavet kister også? Nej, men dem fik de fra Fuglebjerg, kan jeg huske. Men vi pakkede dem sådan med hvad hedder det, spåner i bunden og lagde papir ud, og vi var også med ud og være med sådan til at lægge i, kan jeg da huske også, og lære drenge. Det var altid forretning, ja, fordi det var egentlig et møbel, det var udlært møbelsnikker. Men det var mest bygningssnikkerarbejde, der blev lavet på værkstedet der. Så det var sådan en blandet butik, hvor vi... Der var et maskineværksted i stueetagen, og så var der så et, hvor vores ven, der stod på første sal, og så det gjorde det også på anden sal, hvor der til lige var sprøjtekabine og sådan noget. Jeg vil tro, der har været en 10-12 svende, og så var der så de der en lærerdreng, eller en arbejdsdreng, og så var der et antal lærling på forskellige niveauer. Og du sagde garanteret ikke du til svendene? Nej, det startede med Dis, og det var, jeg kan godt huske, jeg fik sagt til en værkfører, og det blev jeg sådan, fik besked på, det var man ikke, når man startede sådan, når han var. Jeg kan ikke huske svendene, der var man vel nok begyndt at sige du, men i hvert fald værkføreren, det var med Dis, ja. Kan du huske, hvad du fik i løn det første år? Ja, det kan jeg. Jeg fik 28 kroner om ugen, og det var, dengang var det vel 8. Det var 48 timer om ugen, og det var om lørdagen til klokken, jeg tror klokken 12 eller 1. Og så var vi der øre til, når svendene var gået hjem, så skulle vi så feje og sørge for, at der var rent og pænt til om mandagen. Det vil sige, det var sådan set mere end 48 timer så? Ja, det var det, fordi vi skulle også være der om morgenen, og vi skulle tænde op i limeovnen, så der var lidt lun, når de også ankom svendene, ikke? Og det var sådan noget med at Men sådan, det var jo en selvfølgelig dengang. Jeg kan huske, at svendene sådan skulle betjenes også. Vi startede der klokken vel 7 om morgenen, jeg tror, og så var der frokost ved nitiden. Og der var den yngste så den, der gik rundt med kassen under armen og sådan skulle spørge, hvad sodavand de nu skulle have ind hos købmanden ved siden af. Og en halv sød og sådan? Ja, det var sådan en citronvand og hvad de nu skulle have. Og så gik man ind hos købmanden i kælderen og tog selv afregnet op ved disken. Det var det, ja. I mange af den slags firmaer, der fyrede man med spåner og affaldstræ. Det gjorde vi også. Vi fyrede med alt muligt. Vi havde sådan en speciel ovn der? Der var en limovn, ikke, på hver etage. En limovn? En limovn, ja. Fordi det var den, man jo brugte til at varme de der zinkplader, når du skulle finere. Så skulle du jo varme de der zinkplader. Der var jo sådan, hvad hedder det, de der store tvinger, dørtvinger, ja. Og, hvor du lagde tingene over imellem. Og der varmede du, det var jo et helvede med de der. Fordi der brugte du jo det der perlelim, eller hvad det nu var, at du skulle varme det op og havde de der limbøtter. Det var jo ikke som i dag, hvor du har hvid lim, eller hvad som... Altså der skulle der handles hurtigt, og det skulle... Pladerne skulle være opbestemt, ja. Og zinkpladerne skulle helst ikke komme i klemme, for det var jo tynd finere, der var tale om, ja. Men det var altså nok til de varme lokale op, så? Ja, der var også noget radiator rundt i langs væggene, kan jeg huske, som man havde... Der fyrede man også med spåner. Nede i en fyrecentral, men det var den, der sådan gav den første varme. Det var lige med ovnen, ja. Så var du så det i 4 år? Ja, der var jeg 5, ikke, for jeg var i lærer jo... jeg var arbejdsdreng det første år, ikke, og så kom jeg så i lærer og blev så udlært i... Når vi frem til 62. Jeg blev nok udlært i... Ja, det blev jeg udlært i april 62. Blev færdig, ja. Men så er det også og, så gammel, så du skal være soldat i. Ja, og jeg skulle også slutte af med min læretid, og der var der sammen med nogle andre lærerdrenge. Vi var to til Køge ud på Sønder Skole, der dengang blev der holdt sådan rockball en gang om måneden, og det var vi så ude der, og der spillede de der band, The Clifters, og hvad de hed dengang, de der... Var der også og, nogle piger derude? Ja, det var faktisk der, jeg traf min kone, ja, Risa, ja. Og det var så om lørdagen jo, hvor jeg var indkaldt til soldat om mandagen. Det var meget uheldigt. Så det var, der var ikke meget kontakt, så det blev noget brevskriveri i de kommende måneder. For jeg skulle så møde i Sofielundlejren i Holbæk og ligge der som rekrut de første 4 måneder. Hvad er det for en våbenart? Det var trænerregimentet. Så det var noget af en omvæltning jo. Og jeg kan ikke huske, om der gik. Der gik mindst et par uger, inden vi var hjemme, fik lov at være hjemme første gang, og det var noget lang tid, især når jeg så lige havde truffet Britta. Vi kan lige gøre din soldattid færdig. Ja. Hvor lang tid var du soldat så? Jamen, jeg lå i Sofielundlejren i 4 måneder, det var rekruttid deroppe, og så blev man flyttet til Ryvangen, inde i de brakker, der lå derinde.
Som også der ligger der i dag? Ja, jeg ved ikke, om de er væk, eller om selve kasernen er der, og de er der måske også nogle af de røde barakker der. Det er ikke lige ved Mindelunden, ikke? Ja, det er rigtigt, ja. Og jeg skulle jo egentlig, at soldatertiden var dengang, jeg ved ikke, om den var 18 måneder, eller hvor meget den var, men det var så heller ikke specielt sjovt, så jeg havde på det tidspunkt brok, og det kunne jeg nær sagt, det var det, der gjorde, at jeg var kun soldat i 9 måneder, så jeg kom ud af det, jeg tror, det var januar, det har så været januar 63, hvor jeg så ikke længere var, hvor jeg kom hjem, ja. Og der vendte jeg så tilbage til der, hvor jeg var blevet udlært og var svend og skulle tjene lidt penge i lige efter soldaterperioden. Så var der så nogle af dem, jeg havde været lærer med tidligere, som syntes, at de skulle læse videre til, og ikke bare være snedker i gåsøjne, men til konstruktør, for der lå en konstruktørskole i Haslev, håndværkerskolen. Og det blev jeg så, synes jeg så også, jeg skulle prøve. Og begyndte på det så, og gik de første, det var jo halve års semester, der gik jeg så 2 eller 3 semester, det kan jeg ikke huske, men der var så mulighed, når jeg fik så lyst til at være ingeniør på det tidspunkt. Lige der stopper vi. Ja. Vi skal lige have præsenteret din hold i hånd. Ja, hvor hun blev af. Det var Britta, siger du? Det var Britta, ja. Og hvad hedder Britta til efternavn? Hun hedder Britta Olsen, ja. Hun hedder Olsen til efternavn, ja. Og hvornår er Britta født? Hun er født i 45, i februar 45, i Køge. Så hun er fra Køge, ja. Så kan vi så godt gå videre, men nu har du ligesom etableret et pigeforhold der. Ja, og hun begyndte så, og hun har reelt eksamen, og begyndte så at læse på Haslev Seminarie til lærer. Og da jeg så der valgte at sige, nu vil jeg godt være ingeniør, der var der så ikke nogen vej udenom, for det foregik på det tidspunkt. Jeg tror muligheden var København, men jeg valgte så Horsens, det var bygningslinjen. Så jeg boede derovre det første halve år på værelse, og kørte så tilbage til, hvor Britta boede på et værelse i Haslev, hos nogle bekendte, vi havde. Og så valgte vi så der, da det halve år var gået derovre, for jeg skulle have 2 år tilbage stadigvæk derovre. Der fik jeg så en kollegelejlighed derovre, og der besluttede vi så at blive gift der i efteråret, hvad har det været, 65 tror jeg, vi blev gift i oktober 65, ja, hvor jeg så har haft et par år tilbage at læse i. Og det betød jo så, at Britta ikke kunne gøre sin skole færdig på seminariet, og det var ikke helt populært hos hendes forældre i hvert fald. Men det gjorde vi så, og det er der noget af det, vi stadigvæk indimellem snakker om det nu også. Altså, det var måske ikke specielt fornuftigt, men det gjorde vi altså dengang. Det var fornuftigt nok at give sig, ikke? Jo, det er det, og det gik jo også godt, men det var måske ikke helt så smart, men det gjorde vi så. Og boede så derovre i 2 år i Horsens, mens jeg blev. Bød du at avle børn der? Ja, altså vi fik meget hurtigt så den første, Jakob, som blev født i, han blev født i 66. I juli 66, ja, kom han til, og det var jo så, mens jeg gik derover, og for ikke det skulle være liv, så kom nummer 2 til, det var Christian, han kom til i september 67, og det var faktisk næsten lige omkring, jeg læste til eksamen på det tidspunkt, blev færdig som ingeniør i oktober, så det var altså med tavle på væggen inde i stuen, og det var ikke, og Britta måtte ligesom være inde i soveværelse, og så det var ikke specielt velvalgt, må jeg nok sige, men sådan var det. Opdrager du dine drenge på samme måde, du opdrager så, at de bliver lagt på et tæppe, mens du læser? Nej, jeg tror nok, at nu er det måske mest Britta, der har, men det har ikke rigtig været den model, vi har valgt at bruge, det må jeg nok sige. Så det har været lidt intensivt det, at du læste. Og ja, det må jeg nok sige, og blev så færdig og skulle så have job og så videre. Heldigvis dengang var det jo altså ikke svært, og svært at få job, så inden jeg faktisk var færdig på skolen, altså der kunne man jo gå ned, der var opslag på tavlen på skolen, hvad jobs man næsten kunne vælge mellem. Og så faldt mit valg på Ishøj, og jeg tror faktisk, det foregik per telefon næsten. Jeg var i hvert fald ikke over til et egentlig samtale. Men, hvad årstal taler vi om her? Ja, der taler vi så om 67, hvor jeg blev færdig. I oktober 67.
og jeg mener, nu har jeg ikke sådan tjekket det, men jeg mener, det var den 23. oktober 67, jeg startede ved Ishøj Kommune. Ja. Hvem var ledende ingeniør dernede? Jamen det var, Eholm var lige som ny mand på posten der, og der havde Madsen jo været der i nogle år, som også havde kommet fra Amtet, så vidt jeg husker. Ja, han var ikke fastansat i Ishøj? Nej, det var han ikke. Han havde, og Ishøj Kommune var jo heller ikke særlig stor på det tidspunkt. Nej, det var ikke ingeniør. Og det var forvaltning, men slet ikke. Altså, den var lige bygget ved vandværket. Altså, vejen hed dengang. Den, der nu hedder Jægerbuen, den hedder ved vandværket. Den, der var der ret sagt, der musikskole i dag? Ja, musikskole i dag. Det var, og musikskolen, den blev jo sådan der udbygget, fordi det var kun en del af det. Altså, senere blev der så bygget en fløj til med kælder under, men i starten var der faktisk kun... Ja, det var en villa, ikke? Det var en villa i stuehus, ikke, som K.B. Nielsen havde bygget, ja. Der kom man jo ned fra, tror jeg nok, Rosenvangen, der havde man holdt til. Og der var ikke ret mange medarbejdere på det tidspunkt. Så, ja. Hvem var tårnbrugsformand dengang? Det var Peter Eriksen, kan jeg huske. Og, han boede op på Søndergaard, eller havde Søndergaarden dengang, den som nu er udsøget til kolonihaver. Og der kan jeg da huske, at det var også en af de, som ny ingeniør, jobs man havde med at underskrive mappen, at den kørte du op til Peter Eriksen på de tider, hvor man nu vidste, at han var inde og havde pause fra sit, fra sit job der og få underskrifter. Så det var Peter Eriksen, ja. Kaj Laursen mener jeg øvrigt, at dengang var formand for teknisk udvalg, og var netop Kaj Laursen, som senere blev borgmester i en periode. Jo. Kan du huske, hvad du fik i lønningsbussen dengang? Ja, det kan jeg godt, for jeg har stadigvæk den første lønseddel, og ja, det startede med omkring 2800 kroner. Så, men det er jo så også... Må jeg så høre en gang, er du så fastansat og embedsmand i Ishøj Kommune, eller hvor er du antaget på? Jeg er almindelig funktionær, ja. Så, det, og har været det i de ja, nogle 30 år, der er gået siden, ja. Og hvad var du beskæftiget med, da du kom ind? Jamen, kommunen var jo dengang, der boede omkring 4.000 mennesker, og det vil sige, og nu er vi 21.000, og jamen, der var nok at tage fat på. Det var jo altså, rent landkommune, da du kom her, ikke? Hvad? Ja, det var rent landkommune endnu. Ja, det må man sige. Ja, altså, når man skulle til Ishøj her, der var Ishøjvej nede fra Gamle Køge Landevej, og så der var mit område har ikke været, hvad skal vi sige, villaer og huse og inde på grunden. Det har været det udenfor, altså veje, vand, kloakker, fællesantenne og affald for den sags skyld. Så det har været alt det, der har ligget udenfor. Så jeg har da været med til at lave de fleste af de større veje her i kommunen og stier også. Og det sidste nye det er så... Har jeg forstået på det, du har haft nu med fællesantennen at gøre? Ja, fællesantennen har så også været en del af min opgave. Den har jo lige haft 25 års jubilæum, så det var jo der i... Ja, for 25 år siden, hvor byrådet jo dengang besluttede, at de der 17 lokalanlæg, der var rundt omkring her, Pilegårds, Vænge, Vibeholm og så videre, at de blev samlet i et anlæg. Og det, der ligesom var det, der gjorde det spændende dengang, det var jo, at man her i Københavnsområdet med den store parabol på toppen af rådhuset kunne tage de tyske programmer ind i sådan en, ja, en hæderlig kvalitet, men det var det, der sådan var med til. Der var jo ikke mange programmer at gøre godt med ellers på det tidspunkt. Nu siger du, at man samlede de forskellige anlæg der. Gjorde man ikke sådan med fjernvarme? Nej, jo, med fjernvarme også. Der var jo 17 af. Jo, det kom så til varmeværket også, jo, og der samlede man netop også jo, hvad skal vi sige, varmecentralerne i de store bebyggelser, Vejleåparken, Vildbanegård og ja, Gildbotrasserne og Gadekæder. Jo, det var noget af det samme, der skete, da man lagde en mange kilometer varmeledning. Det har jeg så ikke haft med at gøre. Hvordan foregår det med varmeværket i dag? Jamen, det er jo en spidscentral, og det er jo Vex, som hvad skal vi sige, den er en del af. Så, og den er jo også i høj grad, hvad skal vi sige, en vagtfunktion for alle udkald til institutioner, og den har så skiftet lidt karakter. Jamen nu tænker jeg på, forleden dag, da der var 20 grader varme, der så jeg det røg fra skorstenen derovre, og det var, jeg får at vide, at det var kun spidsbelastning i frostvejr. Ja, det kan jeg så ikke give dig et svar på. Så meget har jeg ikke med varmeværker, det kan undre lidt, om dem. De har lavet en prøve. Nej, men det kunne så være affaldstræet, vi har fået. Nej, det er ikke tilfældet. Altså, det er ikke tilfældet. Altså godt nok brænder de her træpiller derovre, men ikke noget med affald. Ikke med 20 grader varme? Nej, jeg ved ikke, om de har prøvet en et eller andet derovre. Men,
den godtager vi fuldstændig, for ja. Selvfølgelig skal det prøves en gang med. Ja, så det kan jeg ikke svare på. Men i øvrigt har vi jo over i varmeværket jo lavet vores genbrugsplads, ved du sikkert, for nogle år tilbage, og det er jo blevet en stor succes også. Ja, det må man også sige. Det bliver der alle vejen, hvor man laver genbrugspladser. Ja. Så, og det er det også blevet derovre, ja. I mellemtiden er vi så blevet en del af Vestforbrændingen også, jo. Det blev vi faktisk her fra årsskiftet. Nå, nu må vi lige bygge hus til det der. Det må lige snakke lidt om det. Ja, fordi så kom vi til Ishøj, som sagt, i 67, og da vi kom fra Horsens, boede vi for en kort bemærkning i Alkestrup nede ved Turby. Et hus, vi havde, det var fremlejet, vi boede der meget kort. Og fik så en lejlighed i Erikaparken inde i Gladsaxe, eller på kanten mellem Gladsaxe, Søborg og Gentofte. Og allerede i 68, der fik vi mulighed for at købe en grund her i Ishøj, op på Enghavegård. Altså det var en af de første udstykninger. Jeg tror Vestervang var nok den første måske, men Enghavegården kom til meget hurtigt. Og den har vel så været, der lå huset op, de er så nok kommet til i 66 der omkring ved, fordi der var 6 grunde tilbage, og det var der, hvor den gamle gård lå. Så der fik jeg mulighed for at købe en af de der 6 grunde, der var tilbage. Gården stod der stadigvæk på det tidspunkt, den gik vejholdet. Jeg kan huske i vinterperioden, hvor der måske ikke var så meget at tage sig til, der gik de op rød og rev den ned. Så vi fik en grund derop. Var den fuldt byggemoden der? Den var fuldt byggemoden, ja, og vi gav 39,5, tror jeg, på det tidspunkt, ja. Og jeg tror, de første grunde derop, min genbo på den anden side, som havde købt det par år for inden, han havde fået den endda lidt billigere. 39,5 gav vi, ja. Og det har også været utrolig billigt. Se, de bakker bare, det er det jo en færing, jo. Ja, altså gårdhavehusene, som er senere kommet til inde bagved, de kom så et par år efter. Der var marker over det hele, ja. Hvad store hus bygger du i? Vi byggede et hus på 157 kvadratmeter, og så kom der en carport til et par år efter, og lidt havestue er der også kommet til. Så, og vi byggede, altså det var i 68, at jeg købte grunden, og så tegnede jeg så på det, tegnede det selv. Sådan så vi kunne gå i gang i foråret, 69 har det været, og vi flyttede ind allerede på Christians, da han fyldte 2 år på hans fødselsdag den 8. september 69. Så det var lidt af en byggeplads, vi flyttede ind på, men der var der tag over hovedet, og der var der gulve i et par af rummene, og resten det kom så til sådan de følgende år. Men og så blev børneværelset tilbage, eller værelset tilbage? Ja, der blev også, men det var en meget god tid, ja. Kan du huske, hvad du betalte for sådan en omgang dengang? Ja, jeg mener altså, vi støbte jo selv grund, og kloakken lavede jeg nok også mere eller mindre, en kloakmester lod så navn til, det var jo ikke usædvanligt på det tidspunkt. Og så var der selvfølgelig VVS og el skulle lave sig fremmed, og ellers murearbejde havde jeg også noget familie til at hjælpe med. Men jeg mener, at det stod også i noget, der lignede 110-120.000 kroner for huset på det tidspunkt. Det er mange håndværkere, der bygger på det tidspunkt. De klider sådan set arbejdskraft, men du er snikker, det er jo snikker har alle brug for, ikke? Jo. Så kunne du lave nogle snedkerbar for en maler, det kunne male for dig heller? Ja, så det gjorde vi ikke så meget. Altså, ja, murarbejde fik jeg lavet af noget familie, men ellers så lavede jeg sådan det meste af det selv. Ja, jeg byttede ikke rundt på den måde, men det var der rigtigt. Det var der mange, der gjorde, ja. Jamen, nu er du også håndværker, så du mesterne vidste det. Så det klarede jeg selv, ja. Men det var der lidt af en øvelse at have 2 børn. Og i øvrigt på det tidspunkt var min kone så dagplejemor i et par år. Så huset var fyldt med unger. Fremme børn også? Ja, det må jeg nok sige så. Der er flere, der har hentet effekter over for den gamle Enghavegård. Blandt andet bjælker og forskellige ting, som er i byen. Ja, så meget har jeg ikke gjort det, men alligevel har vi en stum nede i vores soveværelse. En lille knagerække, hvor der er sådan de der træ knagerække, nogle lange og nogle korte. Og der har vi da vores lidt træ hængende nede. Så der er lidt mindre tilbage fra Enghavegården på det tidspunkt, ja. Der er en af sønnerne fra Enghavegården, Henning, ja. Han kommer her. Okay, ja. Og så kan vi, der hører han så det her, ikke? Ja, men nu er hans effekter, det kan han hende hos dig. Det kan han hende hos mig, ja, det skal vi ikke komme an på det. Vi bruger den faktisk hver dag, så det er meget skægt at have sådan lidt tilbage til. Nå, så skal vi er ved at nå derudad. Nu skal vi lige høre, hvordan du synes om Ishøj. Jamen, det er jo ikke... Du kan ikke se med ingeniørens øje. Nej, men det er jo ikke for ingenting, at vi har boet her siden 69 og ikke har,
bestemt ikke har planer om at flytte herfra. Vi er utrolig glade for at bo her. Så det er en dejlig plet, vi har fået derop. Så der er Ishøj, det har været, det har vi været meget glade for, og vi har jo fået venner og bekendte også her i Ishøj. Så det er et sted, vi har tænkt os at blive boende. Og hvordan er dine børn udviklet sig, dine to drenge? Jamen, Jakob den ældste, han blev ingeniør, teknisk ingeniør, ligesom jeg, men maskiningeniør så, og har lige nu job i Nokia. Christian, han blev bankmand, og han er bankmand i Arbejdernes Landsbank. Har I sørget for nogle børnebørn til dig? Ja, altså Jakob den ældste har sørget for tre. Den ældste, det er Louise, som er 11 år, og så har vi Claus, som er 8 år, og så har vi den sidste nye, han er 1,5 år, han hedder Oscar. Og det er Brisa glad? Ja, det er vi begge to, men Brisa er nok den, der. Mens Christian har sørget for, at vi har en, der hedder Morten, som er han næsten 4, godt 3 år, ja. Så det er, hvad det er blevet til. Så det er da noget af det. Nu skal vi se selv om dine interesser. Hvad er dine fritidsinteresser? Du spiller ikke fodbold, kan jeg regne ud? Nej, det er ikke så meget, det er blevet til. Altså, vi gør meget i vores have, og vi kan også godt lide at rejse øre der. Og sådan på det seneste har vi faktisk inden for de sidste 3 uger købt os et sommerhus nede ved Karvis Minde. Og det var sådan ikke mindst med henblik på, at når jeg går på efterløn inden så længe, at så har vi noget at tage os til. Og også for, at vores børn kan bruge det, og børnebørn, at vi kan mødes og have et sted at tage hen. Ja, men rejser har været noget, der har fyldt meget i vores... og så selvfølgelig børnebørn, men rejser har... Hvor er det lige kort? Hvor er det henad? Jamen, vi har været i USA, det er så nok det længste væk, og det har vi været nogle gange. Jeg har en faster i Denver, og lidt uden for Denver, der har vi været over nogle gange at besøge hende, hvor vi så har lejet en bil og kørt over til Stillehavet og kørt op langs med kysten og besluttet i San Francisco og fløjet hjem derfra. Vi har også været på, hvad skal vi sige, storbytur til New York og været en uge, så det har været spændende. Og sådan de mere nære steder har vi det også. London har vi det også prøvet. Det kan vi godt lide. Charterferie, det er heller ikke. Kæmpeserie? Og kæmpeserie, nej. Vi skal faktisk på lørdag skal vi til Malta i 8 dage. Du sagde dig selv, Norm, du er ved at gå på efterløn. Det må vi lige have. Kan vi få en dag? Jamen det kan vi godt, fordi jeg lavede faktisk en aftale med kommunen for næsten 4 år siden. Altså der kunne du lave sådan, hvad skal vi sige, en seniorordning, og den gik på, når jeg fyldte 62. Så faktisk var det her. Så jeg ved helt præcis, at jeg stopper den 1. november 2004. Eller måske endda lidt før, fordi der kan være lidt med ferie og så videre. Så i hvert fald i efteråret 2004, der slutter du? Der slutter jeg. Og det er jo så blevet til nogle år i hvert fald. Og nu må vi lige at vide, hvad I foretager sig hjemme søndag formiddag. Holder du nogen aviser? Ja, vi holder Berlingeren. Den har vi altid holdt, ja. Får du den hver dag? Vi får den hver dag, ja. Og så indimellem får vi også lidt periodisk, hvad der er tilbud, men vi får børsen også. Det er en rigtig god avis, ja. Den kan du lave en aftale, hvor du får den faktisk fredag, og kun fredag. Hvis du skal holde den en uge, så er det halvdyr, men fredag, og du kan også få den, så jeg tror, at vi i øjeblikket får den mandag, onsdag og fredag. Men det er en rigtig god avis, ja. Og så læser vi selvfølgelig alle de lokale, altså Sydkysten. Den er jo ikke til at undvære, hvis man siger. Hvad med alt for damerne? Ligger den også derinde på? Ja, Brita kan godt finde på, men alt for damer, det går an nok at bo bedre, men vi holder ikke Sævehøer og Billedbad det. Det, jeg tror, vi får det fra nogen, vi kender. Samler du nogle gange ind på lokal-tv? Ja, det sker også, ja. Det gør det, ja. Der er jo 2 kanaler at vælge imellem, ja. Så det er jo en del af at også holde sig lidt orienteret om, hvad der foregår der. Vi må lidt videre om Brita. Hvad har Brita brugt i den voksne liv? Jamen, da hun jo ikke blev lærer, jo, så var hun altså dagplejemor der i nogle år, og så var hun øvrigt vikar på Viveholmskolen også. Jeg ved ikke om et halvt eller helt år, men så læste hun til sygehjælper inde på Klostrup. Og der havde hun øvrigt 25 års jubilæum for et års tid siden. Hun har været derinde på Klostrup i 25 år. Og de sidste 3-4 år har hun været på fødeafdelingen derinde, og jeg er utrolig glad for at være der. Hun er så lidt yngre end mig, hun er fra 45,
Og det vil sige, at hun tænker ikke på at stoppe sammen med mig, men måske, når hun fylder 60 eller hvad ved jeg. Ja, hun vil fortsætte. Nå Ip, nu er jeg slut, så vil du godt høre lidt om dit helbred? Jamen det har det godt, og har haft det. Det ser også godt ud. Jamen tak skal du have. Og det har hele familiens helbred. Vi har det nærmeste, jeg er kommet med noget, der har, det har som sagt været mit brok. Og det blev jeg så faktisk opereret for. Da jeg var godt i gang med at bygge huset, så blev det for meget. Og så måtte jeg tage mig sammen til at gøre alvor af det, selvom jeg ikke var meget for det. Så det, vi har et godt helbred her. Og det har holdt sig, der ikke? Ja, og det er så noget af det, vi håber, der også holder sig, når vi nu går på efterløn og skal til at nyde livet endnu mere på en anden måde. Ja. Det er jo mange gange, man ser, at folk så går på efterløn, og så går der et halvt eller helt år, så af forskellige årsager. Men det håber vi så, at vi fortsætter at have det godt. En af årsagerne, det er nok, at folk de sidder og glår på fjernsyn derhjemme. Hvis du er aktiv, som du er, ja, så sker det ikke. Vel? Nej, det håber vi ikke. Haven, hvis ikke jeg nævner det, så har den også fyldt meget af vores. Vi er meget haveglade begge to, og ja. Specielt priser, vi har drivhus derhjemme, så det går vi meget op i. Vi har en hund også i øvrigt, og den er jo med til også i hvert fald trække rundt med Britta. Ja, nede i mosen til. Ja, så det er jo et dejligt område, vi bor i. Vi kan gå ned omkring Store Vejle og op til Tranegilde. Der er en halv times tur, så har du lagt turen rundt der omkring. Og så dybt på land, ikke? Det er jo lige 5 minutter uden for døren, så er du. Det er jo et skønt område, ja. Det er parfuldt, det er. Nej, det er det, ja. Så med fiskehajer, dem kan den ikke lide, hunden. Nej. Den er tosset på dem. Det kan akvarieejerne heller ikke. Nej, nej. Så. Og vi er ved at skal slutte her. Ja. Vi påtænker at først vise det, at vi er hernede i landsbyserien, selvfølgelig dem, der kommer og ser det. Mm. Og der kommer dig og Britta selvfølgelig. Jo. Du skal nok have vide nu, hvad sådan sender det. Det gør vi meget gerne, ja. Og så sender vi det på seniormagasinet. Kommer ud til Ishøjs beboer. Ikke bare de ældre, men. Det ved jeg ikke. Der er frit slag, der skal op og tisse om natten, så slapper man lige, så får man fat på det. Ip, tak for det. Ja. Tak for, at jeg måtte komme. Det er tak skal du have.